Det er helt gratis, bare du får et enkelt service hos os. Du sparer rigtig mange penge på reservedele og reparationer. Det giver ekstra tryghed for både dig og din Toyota, når fabriksgarantien er udløbet. Toyota Relax er en såkaldt serviceaktiveret garanti. Ved bare et enkelt service hos os vil den dække 12 måneder eller 15.000 km. Så længe din Toyota bare har kørt under 185.000 km eller er under 10 år gammel, alt efter hvad der kommer først. Det gælder altså også for en brugt Toyota, der aldrig har været til service før, hvis den bare får et enkelt service hos os. Toyota Relax giver dig altså ekstra tryghed, når fabriksgarantien er udløbet. Den dækker blandt andet motor, styretøj og elektronik. Og husk på, det gælder både privat og erhverv. Kig forbi os og book et serviceeftersyn. Få alle fordelene ved Toyota Relax og samtidig gratis vejhjælp i hele Europa. Du kan læse om alle fordelene på vores hjemmeside eller komme forbi os til en snak om hvad vi kan gøre for dig og din Toyota.